Hej hej, jeg er Benny One. Velkommen tilbage til noget mere Skyrim. Watching it all, playing Skyrim. I have been told that fung fung ding. Kan følge det. Har jeg følt det? Jeg følte det. Du har sgu da ikke. Fuck, din næse er helt boostet, altså. Åh. Er der Dragonwood? Åh. Okokoko. Wood of power and strength. Dragon aspect. What? Oh shit, man. Damn, nigga. Jeg står bare herfra og skyder, ikke? Altså, det må sgu da give den en crit, når man rammer lige bagved, altså. Gatekeeper. Åh, det lyder grumt, altså. Jeg har ramt ham lige over hans hjelm. Piss. Ikke mere stamina. Wow. Wow, det... Shit, man. Så bliver jeg bare smækket ned. For gals, man. Hvad er fandme en loop gatekeeper, det er? Og så en nøgle. Oh, hvad er det for nøgle? Hvad er det for nøgle? Ebony. Epilepiny, gugugugui. Giv mig noget. Soul swoopy, som er sort. Noget sølv. Yes. Oh, nice. Dragonboard og sådan noget. Og så er der bare en drage der. Okay. Og den anden Dragonborn der, han er åbenbart lige hængt en drage op der, lige for hyggens skyld. Men det var så ikke det. Jeg har sgu da været deroppe. Det er skyret på den mærkelige måde. Nå, jeg troede. Okay, man. Jeg troede, det var sådan en ding gung gung. Jeg skal bare lige tjekke, men der er ikke den vej, man kunne gå. Eller, åh, det er, der er sgu sådan en dør. Det er, man. Hold kæft. Jeg har ikke engang set. Ja, den lever op lige om lidt. Hvad? Nej. Jeg så bare sådan noget. Oh, nej, det skulle ikke samle lidt lort op, man. Ah, for helvede. What? Der er bare døre hele vejen her, eller hvad? Hvad sker der derinde? Er fest derinde, eller hvad? Eller hvad? Flyt dig nu, din grimme køler, altså. Det ser ud som om der er nogen, der har fandt sten, og der er nogen, der har haft noget mad her og sådan noget der, og hygget sig med mad og sådan noget. Shit, der. Jeez. There must be something more. Look around. I will let you know if I find anything in the dining. Ja, det kunne godt se ud som om, at der var noget derhen, ikke? Det er måske lidt nederen ved at have map på. I knew things. Ja. Hang him også. Nej, det skulle jeg have taget. Jeg gider bare ikke gå tilbage. Hello? Is someone in here? Der er i hvert fald noget her, det er helt sikkert. Jeg gider ikke gå på den for så
sker der garanteret. Noget, der fortæller historien om Myrak. Kun nogle nedlagte bøger. Men der er noget håndtag her. Det kan være, at jeg skulle gå ned her hyggeligt. This is true. I do not like his face. It almost looks as if these statues will come to life at any moment. Det kan også godt være, at de ved det. Jeg synes, det er mærkeligt, at der er to stier. Nå, de er fået samme sted. Så kan det også være pisselig meget, altså. Nom nom nom. Hold da op, du snakker meget, mand. Det er da helt vildt, altså. Du kan bare slet ikke holde kæft, altså. Men det er jo også en kvinde, ikke? Det er ikke til nogen. Hold kæft, man skal langt ned. Glider lige op i væggen der, eller hvad? Hui. Der er mere dragehoveder der. Hvad sker der her? Hvad sker der her? What? Jeg tænkte, du havde en fornemmelse, at han mistede liv, men det var lige med en kæmpe hat, der løb ned. Fuck, der er mange drag derovre, man. Det var helt vildt. Damn, I'm good. Jeg skulle have brugt buen for lang tid siden, altså. Nu opdager du mig lidt mere, eller hvad? Det er skide gjort, man. De er bare aktiveret, de her fælder der. Det er helt okay. Er I andre med? De er slet ikke med, man. De er nogle kæmpe hat der, altså. Nå, der kom de sgu. Hello. Der er bare drag shit og alt muligt her, altså. Jeg glæder mig til at se, hvad der sker heroppe, altså. Wow, shit, man. Hvad sker der, man? Gå væk med dig. Nå, det der oppe i hjørnet, det er min. Jeg har effekter på mig. Kan du ikke lide? Trykker på F5. Åh, så er jeg helt tilbage her. Vi pauser lige ind, så jeg kommer tilbage. Okay, så kommer vi videre. Dung, dung, dung. Ind i hullet her. Det er bare typisk. Jeg bare husker at trykke på F5 noget mere. Jeg ved ikke, med Boogie, man. Det er for nice. Ui, jeg trykker lige på F5 her. Hold da helt op. Så kommer sikkert alt muligt shit ud i det. Jeg tager den bare. What? What? Bekvælet, hvad? What? What? The time comes soon when... What? What? Det er et godt spørgsmål, hvad det er til. Who are you to dare set foot here? What the crack? You are Dragonborn. I can feel it. And yet... What? So you have slain Alduin. Oh, det er derfra, hva? I could have slain him myself back when I walked the earth. But I chose a different path. No. You have no idea of the true power a dragonborn can wield. Nej, jeg også kunne lige begynde, ikke? Du er en dragebaner. What? This realm is beyond. You have no power here. A
and it is only a matter of time before Sol's time is also mine. Okay. I already control the minds of its people. Yeah, that makes sense. Soon they will finish building my temple. Hvad er det for nogle klamme ting der rundt omkring der, altså? Hvor for dragen? She can await my arrival with the rest of Tamriel. What the crap? What? Don't hurt me! Må give nogle klamme nogen, altså. Så flyver bare væk på sådan en drage der. Åh, jeg glemmer at tage en drage, jeg flyver på, mand. Ja, okay, så har jeg vist fået nok slag, altså. Hold da kæft, mand. Ja, ja. Det må jo så være Mirak. The what? What happened to you? Wait, what? You read the book and then it seemed as though you were not really here. I could see you, but also what? Og så kom du bare helt og bedre benet. Where? Where is he? Hvor kan jeg... hvor er han? Dangerous thing, then. We should return. Perhaps. Yes, we should return. We should return. The fate of Skarl. Yes, vi skal tilbage. Åbenbart. Og vi lige ser Mirak. Og... jeg siger questen så nu. The fate of Skarl. After a strange experience with the black book, bla bla bla. Pause lige til vi kommer ud af templet her. Jeg mener, at vi skal komme ud nu. You can dance. You can dance. Oh, having that. Nå, vi kom sgu. Vi kom sgu ud. Crazy, crazy. Hvor er vi så henne? Look at the map. Nå, altså ikke local, bare sådan, du. Overall mapet. Åh, vi er langt væk, altså. Vi skal... nå, Skyrim er den vej. Okay, på den måde. Ja, ja. Hvor skal du tage hende? Ej, hvor det til hende, at hun... åh, så min hund, den er bare douche, altså. Hvor skal du hen, du? You see that green light? Nej. That comes from the windstone. Where my people work against the wind. Jeg kan ikke se det godt. Nå, derovre. Kan man smadre den eller sådan noget? Nej, okay. Ja, ja. Åh. Ja, ja. Hvor er du? Du står deroppe. Skulle du ikke hjem eller et eller andet? Jeg skal snakke med dig eller sådan noget. Nej, okay. Vi skal bare følge efter dig. Det er helt okay. The village is just ahead. Storm has used his magic to raise a barrier around it, protecting the few of us left. Kan du ikke bare gå fremad, mens du snakker, altså? Kan du bare gå, mens du snakker, altså? Der er ikke noget irriterende, hvis man går en tur med folk, og de så stopper op for at snakke. Altså, det er en. Gå og snak samtidig, ikke? That's what we want, Badge. Skull. Skull Village, det skal være rigtigt. Og det var sgu ikke så langt væk. Ja, det er for noget crazy shit, der er der. Of the power. You fool of pig. Is there a way to free our people? No, but I have brought someone who has seen things. I have seen things. Mirak is the one behind the suffering of our people. Very good. I fear that it will be so. Just a coincidence, yeah. But how is that possible? After all this time. I fear there is too much we do not yet know. Kan du ikke kigge på mig, mens de snakker, altså?
Skal jeg snakke med dig? So you have seen things, yes. My magic grows weak, and so does the barrier around our village. Hmm. Time is short. Tell me what you know. Tell me what you know. Jeg siger dem. Really? How? Og det er okay. The legends speak of that place. Terrible battles fought at the temple. The dragons burning it to the ground in rage. De der gale drager der, altså. They speak also of something worse than dragons buried within. Difficult to imagine. It okay. Means what I feared has come to pass. Irak was never... Han er ikke smuttet, han er der stadig. And now, if you could go to this place and see him... Are you like Mirak? Yes, I am. I am pure evil, altså. Dragonborn? I am indeed Dragonborn. You are connected with him. The old tales say that he too was Dragonborn. What does it mean if we're both Dragonborn? I am unsure. It may mean that you could save us, or it may mean that you could bring about our history. Oh. Our time here is running out. The few of us left from control cannot protect ourselves. You must go to Saring's Watch. Learn. Yes. You may be able to break the hold. Eller jeg kan... Jeg kan control everything and be evil. Hvor skal jeg hen? Hvor skal jeg hen? Nå, der er jeg selvfølgelig ikke været endnu. Så skal jeg gå i vejen. Hvordan skal jeg komme derhen? Jeg kan i hvert fald lige fast travel derhen, så kan jeg lige døde jump AG. Jeg har ikke noget idea, altså. Yes! Jeg skal gå, så bliver det very nice. Altså, vidt jeg har forstået, så er der faktisk ikke så mange quests i main questen til den her. Men... Så vidt jeg lige kunne fornemme, så er det ret nogle ret lange quests, så... Det skal jo nok blive godt. Jeg skal i hvert fald bare have en drag, jeg kan ride på, altså. Det bliver da shit. Jeg kunne det. Åh, oh, nej, jeg har aldrig fundet noget. Right, shield banding. Jeg tror sgu, du opdagede mig. Det var smacking right in the face. Hun var afsted. Du har sikkert været bad, for der er godt nok mange bier rundt omkring der. Eller fluer. Det er så mange. Åh, hvor jeg dog hæder, når folk ændrer mig på Steam. Det er pisse irriterende. Ui, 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 kan jeg komme op der? Nej, men jeg kan gå udenom. Gå udenom, bing, boom, boom. Udenom section. Hvad? Nå, så kommer lige sådan en fagmasse der. Sådan en organt der, Argonan. Organt, står der der, ja. Sådan en øjlemand der. Og noget dværgeshit på, sådan noget. Vi kan lige have nogle blomster, han ville bare gerne sige, at han holdt af en. Så. Går jeg op. Vi skal faktisk til at stoppe, så. Bim 1, vi ses meget snart. Hej.